De kan stå tiden og rekorden. Okay, der er fart på. Ja, forbi Kolonihøjen. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned og hurtigt susende ud. Ja tak, nej tak, ja tak, nej tak. Ja, der er fart på, okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kolonihøjen. Op over vinden. Ja tak, ja, og de klarer den, nej. I har det, drengen, I har det. Jeg stoler på. Ja, over. Ja, godt klaret, forbi. Nej, det gør jeg ikke. Okay. Det er god fart. Henover forbi Kolonihøjen. Der møder de. Nej, Nej, det mener I. Ja, tak. Okay, god fart. Okay. Kommer I over med den? Ja, tak. Øj, nej. I ryger allerede af her. Cykelbanen, når de kommer kørende ret hurtigt ned, hurtigt over. Det kan være en hurtig tid der måske. Forbi Kolonihøjen mister lidt tid her. Og de falder i her. Nej, de gør. Okay, jo. Ja. Nice. Stay concentrated. You're good. Really good. Breathe. Just keep breathing. Keep going. Keep breathing. Really good. Halfway. Same again. You can do it. Keep going. Keep it going. Keep breathing. Come on. Try jumping between poles. Before I try it, I need to practice on the ground. Yes, now I got so much confidence for this trick. Let's make it. Let's go. No way! It was much unstable than I expected. I hope I can finish with this try.